Hej Else. Hej. Ja, hvem er du? Jeg er Else Kærbæk. Jeg vil gerne fortælle om, da Jesus kom ind i mit liv, hvor stor en glæde og hvor stor en forandring det gjorde ved mig og mine kære. Jeg blev frelst cirka 1,5 år siden. Og derfor, jeg led, og jeg vidste ikke, hvad jeg led efter. Jeg vandrede i mørke mange gange. Så lige pludselig kom Jesus ind i mit liv, og der fandt jeg alt det, jeg har søgt. Jeg er aldrig bange mere. Han giver mig tryghed. Han er der altid for mig. Jeg skal bare bede, og han døde for mig og mine sønner på Golgata. Og han har forladt mine sønner. Tilgivet mig. Hvor skete det der? Hvor blev du frelst fra møde der? Jeg blev frelst. Der kom et menneske ind i mit liv, ja, som var frelst. Og jeg var meget, meget fascineret af det menneske, fordi at jeg kunne se på det menneske, at det menneske havde et eller andet, som jeg manglede og som jeg søgte. Og jeg fandt så ud af, at det var Jesus Kristus. At det var det, jeg har søgt hele mit liv. Og det gjorde så stor en ændring på mit liv. Mit liv, det har ikke været så særlig godt førhen. Jeg har prøvet alt i mit liv, både på godt og ondt, og farer rundt, og ikke vidste, hvor jeg hørte til, eller noget. I dag, der ved jeg, at jeg er Jesus' barn, og jeg har tilgivet alle mine sønner. Det vil sige, at du har træffet en person, som ligesom ledte dig til Jesus, ja, til, ja, den Bibelen. Ja. Du hørte det gode budskab. Ja, jeg gjorde. Jesus Kristus. Ja, og så kom jeg med til møder, og hørte om Jesus Kristus, og var sammen med mine sjælesøskende, og det har givet mig sådan en ro og sådan en styrke. Og jeg lever hver dag med Jesus, og jeg ved, jeg har altid Jesus. Man kan snakke med Jesus, ja? Ja, hver dag, og det gør jeg hver dag, og det er det, der giver mig mod til at komme videre og klare min hverdag. Og det giver lys i mit liv, det giver varme, det giver tryghed. Jeg vil bare ønske, at nogle flere vil finde Jesus og få den ro og den glæde, som jeg har i dag. Hvad skal man gøre for at komme til Jesus? Skal man bede ham eller komme ind i sit liv? Vi beder ham komme ind i sit liv. Det er så nemt og så simpelt. Og det er os alle sammen, han tager imod os alle sammen, uanset baggrund. Det er bare at bede til Jesus, om han vil komme ind i dit liv, og det hele værd. Ja, det er det bedste, der er sket for mig og min, og jeg har et fantastisk liv i dag. Jeg lever i ro og harmoni med Jesus, og jeg... Der er kommet fred ind i hjertet. Ja, der er kommet fred ind i mit hjerte og min sjæl, og jeg kan lægge mig trygt og roligt til at sove hver eneste dag. Og, ja, det er stort. Og mine børn kan også mærke og se, at der er sket noget, og det giver også mine børn ro og tryghed. Hvad siger de andre? Er det alle sammen, som er så begejstret for, at man er mødt Jesus? Jeg forstår det, ja. Nogle, de forstår ikke, at jeg har mødt Jesus, men de kan godt se, at der er sket en ændring med mig. Jeg har fået ro, og jeg forandrer mig totalt. Og så fortæller jeg om det, og nogle, de synes måske, at jeg blev lidt sær og sådan noget, men andre, de synes, det er glæde og bliver nysgerrige og vil gerne høre om Jesus, og jeg fortæller gerne om Jesus. Jeg vil ønske, at mange flere vil finde Jesus, søge Jesus, ligesom jeg har gjort.